faktisk er rigtig gode. Ja. Har du nogensinde kørt Volvo før? Nej, jeg har kørt med Carlo en gang. Han har vist også en, en lækker, Volvo. En lækker V60'er. Ja, lige nok det. Ved du, hvad den der hedder? Nej. Den hedder en T4. T4, nej. XC60. XC60. Det er lidt ligesom en Jeep. Ja. Så det er en af de modeller, vi har til rådighed. Så vi kommer til at flyve derudad. Vi kommer til at flyve derudad. Ja. Let's go. Kom så. Fornøjelse bare. Ja, en lækker vogn. Bare. Den er top, ikke? Ja. Spiller bare det her. Den spiller. Let's go. Nyvasket helt lorten. Hele Mulitausen. Jeg har valgt nogle sange frem til os. Og jeg håber, at jeg har valgt rigtigt. Mm. Farvel! Nu kører vi. Jeg ved, du kan synge med. Er du klar? Ja, jeg er klar for den. Kender du den her? Ja, den har den. Hvem synger den? Ja, det gør danseorkester. Oi. Og så siger folk, at nydansk ikke er integreret. Altså, bare jeg er imponeret over, at du kan alle de sange her. Det er fornøjelse. Ja, jeg vil høre dig synge med. Sommersolen brænder, i det tørre Arkansas. Isabella ser mod himlen, Isabella ser sit land. Hvad er det bedste råd, hvis jeg var en akademispiller? Hvad vil det være det bedste råd, du vil give mig i forhold til den rejse, du har været på? Det der med at kunne sige nej til fristelser, det tror jeg... Hvis man det kan kræver være, også hvis, noget hvis, mod. Hvis, kræver ja, det ikke noget mod? Jo, også? Det kræver sindssygt meget mod. Mm. Fordi det er jo ikke sjovt at sige nej til kammerater, man vil gerne være, hvad kan man sige, en del af sej og gruppen, populær og en del af gruppen. En del af teamet. Ja. Spændende, spændende. Jamen det er godt. Go, go, go. Den kender du. Ja, jeg har en god kammerat, der elsker 50 Cent også. It's your birthday. It's your birthday. You find me in the club. Got to full of bub. Beskriv din største styrker som spiller. Hvad er de så? Og bagefter dine største svagheder. Jeg synes, min største styrker, det er... Hvis man kan sige playmaker. Jeg synes, jeg er en sindssygt god playmaker. Med overblik og god til at sætte i hvert fald det offensive spil op. Mm. Jeg siger jo tit, at hvis jeg har haft hurtigheden, så er jeg også spillet i Barcelona. Det tror jeg også, du havde. Du ville lige så godt have været dig og Messi der. Ja, men det er det, jeg tænker meget Messi og Iniesta eller sådan noget, ikke? Hvad siger du til den her? God gamle Helmeter. Ej, den kan vi alle sammen. Ja. Hvad hedder den her? Det er mig, der står ude og banker på, selvfølgelig. Oi. Har du prøvet det før, hvor du har stået ude og banket på? Lad os snakke lidt om kvinder. Du er single? Ja, lidt endnu. Lidt endnu? Okay. Ja. Det er bare, at vi skal ikke fornærme nogen, som vi kigger med. Nej, jeg skulle havne i problemer. Der er bare, ja. Jeg havnede i fælden. du har fået lås. Jeg har sgu fundet en rigtig sød pige. Okay. Hvad hedder hun? Hun hedder Nicoline. Der var heller ikke for meget kissemisse dagen før, og sådan noget. Man skulle spille kamp og sådan noget. Ikke? Det gik ikke. Er du sikker på det, eller siger du kun ved det der kamera? Nej, det var der var lukket for det varme. Der er lukket for det varme, for den varme hane. Ja. Og med det sagt, så vil jeg gerne høre dig synge med på den her. No One, Alicia Keys. Ja. Mikkel Rygaard, Byron Fetai, Carpool. I just want you close. You and me together. Through the days and nights. Er det Nicoline, du synger til der? Everything's gonna be alright. En af dine yndlingssange, og før du går på banen, det er den her. Girl is on fire. Hvad er der med den? Kan du lige forklare mig? Jeg tror, du har hørt et eller andet forkert. Jeg ved ikke, om der er nogen i omhøjelser, der snakker over sig. Der er ikke nogen. Jeg hører, at det er den, du hører, når du står op, og før du går ind på banen i din høretelefon. Kan det passe? Ej, jeg kan ikke du teksten? Ja, simpelthen. Kan du bare? Ja, selvfølgelig. Jeg har været til en koncert. Omkvædet, ikke? Ja. Det kan alle jo. Det skører det som fire, ikke? Hun synger godt, Alicia Keys. Den hun synger rigtig godt. Ja, hun har også med en god serie, der hedder Power, hvor der er mange gode Det er sager. Rigtigt, ja. Power er en god serie. Men prøv, vi kunne fortsætte dagen lang. Det kunne vi kunne fortsætte, ja. Så, kom, lad mig høre dig. This girl is on fire. This girl is on fire. Mikkel Rygaard, mine damer og herrer. Helt op i de høje toner, hører det med.
Rygaard, tusind tak for det. Tak for turen. Det har været en fornøjelse. Det har været fedt at snakke med dig. Jeg har lært meget om, eller lært dig at kende lidt bedre, end jeg gjorde i forvejen. Mm. Fortsæt det gode arbejde, og så tager vi den derfra. Tak. See you later, my friend. Vi ses, vi ses. Fornøjelse.